Så er det tirsdag, og vi er på vej ned i Kvickly. Og velkommen til vloggen i dag. Klokken den er lidt over 9, faktisk 9 minutter over 9, eller 9, den er 9 minutter over 7, og ja, jeg er på vej ind til Nyborg station der, så jeg kan komme ind til Odense og hjem til min mor, fordi at ja, jeg skal have Freja i morgen. Jeg ved faktisk ikke, hvornår jeg skal hente hende, men det plejer at være sådan om morgenen, jeg henter hende. Jeg har ikke lavet så meget i dag. Jeg prøver at eksperimentere med noget mad og sådan noget. Smag fint nok. Så ja, nu er jeg i hvert fald bare på vej derover. Åh, er det sgu da i dag. Så vidt jeg ved, er det i dag, man må begynde at fyrværkere. Wow, shit. Ja. Det er noget, jeg kan se. Men det er i dag, man må begynde at fyre fyrværkeri af. Så alle tosshornene, de er rigtig begyndt at fyre af. Der er sådan noget dernede, kan jeg se. Så ja, ja. Skal der bare fyres penge af. Jeg ved godt, det er hjernedødt, det tager, når jeg har tyggegummi i munden. Nu er jeg lige nødt til det. Mit tog er sådan 20 minutter forsinket, står der. Men der er et tog før det, der er endnu mere forsinket. Og det kommer ind på samme spor. Og forestil mig, at det tog, jeg skal med, det bliver endnu mere forsinket. På grund af vejret. Jeg håber, jeg fandme ikke, mand. Så var 20 minutter forsinket, men vi er kommet afsted. Eller, nu kører den. Dejligt. Så er jeg hjemme snart, lige om lidt. Hjemme med min mor. Så skal jeg bare hjem og redigere og så sove. Men lad os lige komme hjem. Helt hjem. Få pakket alle vores ting ud. Min mor, hun har lige købt en ny telefon, og så havde hun en microSD, tror jeg. Eller den skulle oversætte den nano helt mindre. Så var jeg jo lige smart der. Så har jeg lige været inde og klippe lidt på kortet. Jeg fik den til at virke. Jeg aner ikke hvordan. Jeg sad bare og klippede, og det til den passede på, at virker nu. Så det var, lige DIY. Jeg skulle have fucking have filmet det, men jeg tænkte sådan, nej, det lykkedes ikke alligevel. Men det gjorde det. Jeg er master fat man. Ej, okay. Ved du hvad, Kasper? Jeg synes, vi skal tale om dine problemer. Ved du hvorfor det? Hvad for nogle problemer? Ja, problemerne med, at du aldrig kan finde ud af at vlogge.
Nu siger du dejlig vlogger. Du kan aldrig finde ud af noget dejlig vlogger. Jeg filmer det alt. Jeg gør dejligt. Ved du hvad, fyr? Du har aldrig filmet en ski. Ja, du laver aldrig en ski. Hvad fanden vil du med dit liv, mand? Det er jo det, jeg prøver at finde ud af, jo. Nej, det er ikke det, du vil finde ud af. Ja. Jeg er kun 24 år, Rasmus. Jeg har hele livet foran mig. Eller det er kvart. Prøv at høre her, ikke? Jeg har måske brugt det kvart af mit liv på bare ikke at lave noget, ikke? Men altså, så har jeg stadigvæk... Det er kvart. Hvor du har lavet, du har brugt. Ved du hvad? Ja, over det kvart. Det er det, du har lavet nu. Hvad for noget? Det er kvart, det er det, du har lavet nu. Nej, prøv at høre. Ja, det er det, jeg skal sige. Jeg har brugt kvart af mit liv på at finde ud af, hvad jeg skal lave resten af livet. Ved du hvad? Du er ikke med morgen, så jeg hører på. Du skal bare... Super Kinky P, eller Kitty Pinky, hun skriver nu, så jeg har ikke tid til at snakke med dig. Okay, du må hygge dig. Idiot, mand. Nå, jeg tror bare, jeg slutter vloggen her, for jeg har alligevel ikke mere. Jeg vil bare lægge mig til at sove. Så må jeg redigere i morgen. Må jeg stå... Oh, det er så dumt, jeg gør det, men jeg kan simpelthen ikke tage mig sammen til at redigere lige nu efter den skiballe der. Nå, I må hygge jer. Tak fordi I så med, og tak for i dag. Hvad helvede ringer han nu for? Hvad vil du nu, Tyre? Hallo? Hallo? Og vi ses.